Ja, men når jeg nu alligevel lige skulle lave frokost til Susanne og jeg, så tænkte jeg, at jeg lige vil vise jer, hvordan man laver vores nye kyllingeburger, som vi lige har på tilbud den uge her. Briochebolle. Lidt af vores hjemmerørte mayo i bunden her. Syltet rødløg. Sprødstegte kylling i panko. Ost. På topbollen skal der chili mayo. Vi har dem på tilbud her i dag onsdag og i morgen torsdag. Og ja, jeg kan kun sige velbekomme, for jeg vil nyde min frokost nu. Ses!